Denne film viser, hvordan du kan lave nye indlæg på din blog. Din blog hedder flæskesport.dk, og den er lavet i noget, der hedder WordPress. Se siden, ser sådan her ud. Vi har nogle forskellige faner, en forside, dansk fodbold, international fodbold, amerikansk fodbold og om flæskesport. Hvis du gerne vil skrive et indlæg om dansk fodbold, så går du ind og siger flæskesport.dk/vp-admin. Så kommer du til denne side, og du taster din brugernavn og din adgangskode og logger ind. Når du er logget ind, kommer du ind på kontrolpanelet. Og som udgangspunkt, så hvis du skal lave et indlæg om dansk fodbold, så går du op og siger indlæg og tilføj ny. Her kan vi lave en om AB for eksempel. AB bliver i første division. Sådan. Og så kan vi, det er overskriften her. Nu kan vi gå ned og sige, skriv selv om AB spiller skidt for tiden, så er der muligheder og potentialer i klubben. Jeg forudsiger, at AB bliver i første division. Nu vil vi gerne lægge et billede ind, så vi trykker på tilføj medier og upload filer. Og her kan du tage filen og trække ind fra en mappe. Sådan der, så bliver den uploadet. Det er en god idé lige at skrive en titel her. Nu skriver AB logo. Det gør for eksempel, at når man søger på AB på Google, så vil din side også komme frem. Måske ikke lige på den første side, men måske på side nummer 200. Og så trykker du bare indsæt i indlæg. Og så kommer logoet ind. Så kan man lige rykke det. Det er ligesom i Word, så der kan man gøre sådan her. Du kan også trykke på her, og så kan du vælge, om det skal være venstre, eller i center, eller til højre. Eller nu vil jeg gerne sætte det til højre. Og du kan også sige, hvor stort det skal være. Vi vil gerne gøre det lidt mindre. Sådan der. Hvis vi opdaterer, du kan se, at billedet det bliver mindre, og vi kan nu også rykke det. Ups. Vi sætter lige. Så er det lidt mindre. Og hvis vi udgiver, før vi trykker på udgive, så skal vi lige vælge, at det er dansk fodbold, den skal ind under. Det vil sige, at når man trykker på dansk fodbold, så kommer den op her. Du kan også lave en artikel om en spiller fra AB, som måske snart skal til international fodbold, og så vælger du både dansk fodbold og international fodbold. Og så vil det her blogindlæg både blive vist under fanen dansk fodbold, og også den, der hedder international fodbold. Tags er også en meget god idé at udfylde. Det er netop også, når folk de søger på AB, eller fodbold, eller et eller andet. Så de søger på, så ved Google, når du har skrevet tags her, at her står der altså noget om AB. Så vi træder med at trykke AB, og vi kan også skrive akademisk boldklub. Og vi kan skrive fodbold. Vi kan skrive dansk fodbold. Jo flere tags du sætter, desto større sandsynlighed er der for, at folk de finder dig via Google eller andre søgemaskiner. Nu har vi valgt, vi fravælger international fodbold. AB har trods alt ikke så meget med international fodbold at gøre, så vi har kun valgt dansk fodbold. Og så trykker vi på udgive. Den tænker lige. Nu står der her, indlægget er udgivet. Det vil sige, hvis vi går op og trykker på dansk fodbold, så kan du se, indlægget er her. Og hvis man vil læse den bare alene, så trykker man her på overskriften, og så kommer hele. Det er også muligt, at man kan kommentere her. Jeg er enig. Skriv kommentar. Og det kan alle så gøre. Der skal du så lige overveje, om du gerne vil have kommentarer eller ej.
Man kan sige, hvis du gerne vil have kommentarer, så kræver det også af dig, at du skal være god til at svare igen, fordi det forventer man lidt, når man kommenterer med spørgsmål eller andet på en blog, at så ham, som har skrevet blogindlægget, han så også bagefter går ind og svarer på de indlæg, som kommer. Og man kan selvfølgelig også lukke kommentarerne fra, og det kan jeg jo lige vise dig ved anden lejlighed. Siden er sat op sådan, at der selvfølgelig er de her forskellige kategorier. Du kan selv gå ind og tilføje ekstra kategorier. Hvis du nu gerne vil have håndbold ind også som en, så kan vi sagtens gøre det. På forsiden kommer alle blogindlæg, så forsiden er faktisk bare sådan en oversigt med alle blogindlæg, hvor man så bagefter kan gå ind og sige, stedet for at jeg gerne vil se alle, så kan jeg bare sige alle med dansk fodbold, eller international fodbold, eller amerikansk fodbold. Om flæskesport er en lidt anden type side. Det er en såkaldt, det vi har lavet her, det er et indlæg. Om flæskesport er en side for sig selv. Og om flæskesport, der trykker du på sider herude, og trykker på om flæskesport. Og så kan du skrive flæskesport administreres af Hans bla bla bla. Og du kan også sætte et billede ind af dig. Her skal du så ikke vælge hvilken kategori det er. Når du opdaterer her, så kommer den på den side, der hedder om flæskesport. Så når jeg trykker opdater her, trykker på om flæskesport, så kommer den her, og så står det her. Det er lige hurtigt. Hvis du har nogle spørgsmål, må du endelig spørge, så skal vi nok ændre det. Det er en rimelig let overskuelig side her. Du kan også med tiden ændre på, hvordan menuen skal se ud. Du kan sige her menuer. Der kan du se, der ligger forside, dansk fodbold, international fodbold. Hvis du vil have den i en anden rækkefølge, så trykker du op her. Og så vil du se nu, at når du opdaterer siden, så vil amerikansk fodbold flytte ind mellem dansk og international fodbold. Sådan der, amerikansk fodbold kommer herind. Du kan også lave en hel masse indstillinger her under mantra settings. Det er sådan ligesom temaets eller hele sidens settings. Der er for eksempel layout indstillinger, der kan du sige, hvordan skal siden se ud. Som den ser ud nu, der har du et indholdsområde her, og så har du en kolonne med plads til andre ting. Jeg har sat den til, at kolonnen herude på alle sider blot skal vise de nye indlæg. Hvis du gerne vil have kolonnen til at vise noget andet, så kan du gå ind i den, der hedder widgets. Og der kan du se primary widget area. Det er faktisk det område her. Så vi har en søgeboks, og vi har nye indlæg. Hvis du nu gerne vil have, hver gang der er en kommentar på et indlæg, det vil du også gerne have derude. Sådan der. Tryk igennem. Så vil du se nu, at nu kommer der nye kommentarer også. Jeg synes, det er pænest ikke at have så mange ting herude, kun lige de nyeste indlæg. Men det er jo op til dig selv at finde ud af. Du kan også få nogle andre widgets end dem, som ligger her. Du kan fx få en, som opdaterer stillingen i dansk fodbold til at ligge, når du åbner dansk fodbold, og det kan jeg selvfølgelig hjælpe dig med løbende. God fornøjelse. Start med at lave nogle indlæg, og så skal vi nok finde ud af, hvordan du får en flottere side ud af det med tiden. God fornøjelse.